Tillykke med sejren. Det blev en 7-mål-sejr over HI Skæring, 29-22. Ja. Tillykke. Hvad tænker I lige nu? Ja, jeg tænker, vi spiller to gange kvarter rigtig, rigtig godt. Ja. Vi løber mange kontramål og får taget godt fra målet med Frejlev i de perioder, hvor vi knækker dem fuldstændig. Vi sætter ret suverænt på kampen i de første perioder af begge halvleg, og det var rigtig vigtigt for os. Vi havde en målsætning, der handlede om at løbe utrolig meget og få rigtig mange kontrasancer, og det må man sige, både Bastian og Kogård fik lov at arbejde med i dag. Ja, jeg kan sige, det lykkedes jo, fordi inden for de første 10 minutter går vi fra 1-1 til 6-1, hvor Frejlo har fire redninger, der bliver sendt afsted på kontra og scoring efterfølgende. Allerede der, der bliver der nærmest sat trump på. Ja, det er perfekt. Ja. Det er perfekt. Det var det, vi ville have, men så vi er godt fornøjda med kampen. Trots vi har lite down-perioder så är vi gott förnöjda ändå, för vi hade det som mål. Vi skulle löpa mycket och våga kontra, och det tycker vi gör även när vi tycker vi spelar dåligt. Så vågar vi löpa, och det skulle vi göra idag. Det bliver så også 2 point mere på kontoen, og nu er det altså 5 sejre. 10 point ud af 10 mulige. Jeg ved, I holder meget fokus på den næste kamp her, men det bliver også meget godt at stå nu og mærke 10 point på kontoen. Ja, det er det. Vi havde virkelig håbet på, at vi kunne komme hertil, og så havde fået 5 sejre ud af 5 mulige. Og det gør bare, at nu kan vi kigge fremad mod næste periode, der kommer. Og næste 5 kampe kan man kigge på. Det er nogle hårde kampe, der kommer. Vi har Randers allerede på en torsdag aften derovre, og de har spillet rigtig, rigtig godt i nogle perioder og nogle kampe. Og det bliver svært for os at gå derover og vinde. Det er ikke ligesom i dag, hvor at vi lidt havde en fornemmelse af, at der ville vi kunne gå ind og sætte os på kampen ret tidligt. Det er ikke helt den samme indstilling, vi kan gå ind til i næste kamp mod Randers. Det er et hold, hvor man godt kan tage hjem og have tabt kampen, hvis ikke man spiller rigtig, rigtig godt i 2x30 minutter. Så det bliver en svær kamp. Hvad skal der til mod Randers? Der skal til, at vi har længere perioder, der vi spiller godt. Vi kan ikke spille godt 10-15 kvarter per halvleg. Vi må spille godt i 25 per halvleg for at vinde den kampen. Noget koncentration, noget fokus? Ja, mye af det, tror jeg. Og sen en lang rejse, det er tuff miljø at spille deroppe. Vi har mye, vi skal jobbe med. Så er det. Men det glæder vi os over en sejr i Maribo, så tillykke med det. Ja, tak. Ses igen.